lande, kristne lande. Og derfor så tager de selvfølgelig også alvorligt, og vi er deres største trussel på de millioner af danskere, som jeg her rundt omkring bare lige i deres hulehånd. Vi ved, at I ikke ved noget som helst om islam. Det ved vi, og derfor er de meget, meget, meget imod os. Men jeg vil opfordre alle millioner af danskere. Hold så kæft, din idiot! Opfør dig ordentligt. Hvad? Opfør dig ordentligt. Det skal du ikke gøre. Er du imod ytringsfriheden? Jeg er fuldstændig ligeglad. Er du imod ytringsfriheden? Og du skal fandme ikke komme ind og blande dig. Så må du lov på fortoget. Kan du forstå, hvad jeg siger? Det er godt. Hvad siger du til mig? Du skal kraftigt ikke begynde at tro mig. Det er så ikke. Når du går og jeg har fat i en varm fortog. Jamen det var da fantastisk arbejde. Jeg kunne godt se ham der, han var på vej over med rejse, og de fik kameraet. Jeg havde set, jeg var forberedt, jeg lå ignoreret ham bare. Han kom meget målrettet. Ja, det må man sige. Det er jo selvfølgelig bedrøveligt, at uanset om man er enig med os eller uenig, så er det jo selvfølgelig bedrøveligt, at danskere ikke respekterer ytringsfriheden. Og den herre derovre, han respekterer ikke ytringsfriheden. Han støtter åbenbart islam som en diktaturstat, hvor der ikke er noget ytringsfrihed. Så den herre over, den gråhårede gamle mand derovre, han støtter ikke ytringsfriheden. Det går han ikke ind for i Danmark. Nej, når du henter ham nu, så fortsætter konflikten. Du må gerne demonstrere. Og du må komme med ytringer. Fordi der er nogen, der er uenige med dig og bliver bortvist, så skal du ikke stå og provokere ham. Hør efter, hvad jeg siger. Du skal ikke stå og provokere ham. Det er det, jeg fortæller dig. Jeg er ligeglad, hvad du siger til det. Men vi må også godt oplyse. Og vi må gerne oplyse om ytringsfriheden. Du skal ikke stå og provokere folk, der er uenige med dig. Det er ikke det, din demonstration. Det er ikke det, din demonstration er anmeldt for. Din demonstration den er anmeldt mod Norge og mod det, der foregår deroppe. Og så kommer du med andre ytringer. Fordi der er nogen, der er uenige med dig, så skal du ikke stå og provokere dem. Fordi du tilfældigvis har en mikrofon. Det kan jeg love dig for, at han ikke gjorde. Ja, og han blev smidt væk. Og så skal du stoppe med den. Det gør du. Det var godt, så længe det var.